พอดีนะOkay. Okay. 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 Den der allergi, de kan blive nødt til noget nys. Hvad er de i gang med at lave nu? Man har væggen nu. Skal der ny væg til? Gearne er nemlig godt. Piller han hele ydermuren af? Jeg forstår ikke lige helt, hvad det er, han er i gang med lige nu. Hvorfor det er, han er ved. Det er jo bare strengt forbi, det er en stor lille. Ja. Men vi kan godt tage hjertet væk, og så...